What's up, venner? Vores off-season er officielt i gang. Det her det bliver en af de første hårde off-season skuldertræninger på vej mod DM. Så jeg siger det også undervejs i træningen, men du kommer til at se min teammate Michael, selvfølgelig Josh bag kameraet med os, Jannik og mig selv. Vi træner skulder, lidt bryst også. Vi skal alle sammen stille op til DM først næste år, og så Josh, skal du også til Nordic Pro? Du skal jo først til Newcomers. Ja. Yeah. Josh skal til Newcomers, og så DM. Michael er faktisk danmarksmester i bodybuilding. Han har stillet op én gang, og der vandt han både Newcomers og DM i bodybuilding. Og ja, kender mig, jeg har jo stillet op en masse gange. Jeg har fået nogle gode placeringer, nogle dårlige placeringer. Jeg har aldrig stillet op i den ene gang, jeg har stillet op i bodybuilding. Før, der fik jeg en 6. plads, tror jeg. Og så gik jeg over til Classic Fysik. Nu er jeg lige så stille ved at vokse ud af klassen, så nu skal jeg i bodybuilding. Så I kan selv se i videoen, vi kommer til at køre nogle gode øvelser, nogle rigtig, rigtig, rigtig hårde øvelser. Men jeg vil bare sige, jeg har aldrig været så spændt på en konkurrence før i mit liv. Jeg er tungere, end jeg nogensinde er. Jeg har aldrig været på et team, som jeg er så fucking glad for at være på. Det er mine bedste kammerater, der er samlet på et team. Og vores coach Jannik er også vores bedste kammerat, så det kunne simpelthen ikke være federe. Jeg gør Nicolaj. Men anyways, venner, følg med. Subscribe til kanalen. Giv den et like. Fortæl dine venner om det. Og så følg med i hele vores off-season og prep mod DM, og måske nogle konkurrencer i udlandet, og måske en lille USA-tur, ikke Josh? Hell yeah. Men Jannik, Josh, Man Machine, Michael, vi skal til Californien nok, og måske også en lille tur til Vegas. Alt det, forberedelserne, det starter her, så følg med. Big guy? Yep. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Flot det der. Come on. Hold momentum. 9, 10. Kom, hit op. 11, 12, 13. 14. Ah, gud. Du har presset 50, Michael. Det er godt, ikke? Ja. 50'er? Ja, ja. Mange går i hvert fald. Så mange som muligt. Det er meget nemt. Så skal du ikke tælle eller noget. Ja. Det er bare 1, 2, 3. Ah, det er fint, det er. 4. Du har aldrig 5. 6, 7, 8, godt det der, 9, kom, 10, fortsæt. Skal vi køre efter 12 og sætte os tungere bagefter? Yes, kom, og tak. Fucking maskine. Når man halvvejs finder ud af. Så bare sludrer I med. De her vægte var for lette. 50 kilo, det er jo kraften, men også bare ligesom luft. Kan I have nogle tungere vægte, mand? Ja, mand. Videre. Kom, jeg er på den første gang. Ja. What's up, bro? Fuck. Er vi der? Ja. Kom. Du er. Ja. Lige selv bygget. Ja, fint. Vi kører. Let's go. Godt. Michael, gå lige lidt væk. Come on. Tryk. Kom. Kom nu, Anders. Hop. 2 til. 1 til. Kom nu, træk vejret. Fuld bræs, fuld bræs. Hop. Sådan der, ja. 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 Tak, det er vildt. Nå, tak, mand. Fuck, I gang, vi svær. Så kører du. Så. Så er vi. Hvad er vi oppe på her? 66'er. 66'er. Han har selv valgt. Prøv for helvede, mand. Hop! Tryk! Go, go, go! To. Flot! Kom! Come on! Hey, fortsæt! 4. Fortsæt. 5. Kom. Vi går efter 8. 6. Kom. Godt, Michael. Yep, yep, yep. Og igen. Godt kørt, mand. Ja, smid den. Smid den. Væk.
Det er så forfærdeligt, at jeg er vant til bare at tage. Ja, ja. Tror du ikke, det er rundt af din arm? Jo. Jo. Det er det, jeg er ikke lige så sikker, at I bare smider mig. Nej, nej. Så bare ikke gjort det nede ved rundt af armen. Nej. Det er klart. Ja. Yes, flot, bro. Flot. 4. Godt. 5. Træk vejret. Fortsæt, Anders. Come on. Fortsæt. Yep. 2 til Anders, har du 10. Kom nu. Igen. Sidste, så har du 10. Kom nu. Tryk. Godt, det der. Tak. Det der var den. Ja, man kan også se på det, at din højre er mere udsat. Ja. Man kan også se, når du presser. Du vil ikke presse den til. Nej, det var lort. Det er bare det, man skal arbejde med, jo. Det er jo klart, jo. Ja, det kan man ikke. Man kan ikke vente andet for en skade, jo. Nej, jeg skal bare tilfære sig ud sådan der. Nej, det var ikke andet, end vi havde lidt krise der. Men selvom min pres jo er rigtig god, så er der nogle øvelser, jeg ikke kan køre sådan lige så meget, jeg kunne før. Så vi kørte pres for stang sidst, der har jeg samme styrke som normalt. Samme snøsetid, men håndvægtigt. Der er altså sørget for en op, så der skal jeg bare huske fra over. Men det er jo det, du kan jo sagtens presse, det er bare processen fra den ligger, ja. Så der er man jo også i en udsat position. Snøde, ja. Fuck det, det husker vi. Anders, du kan gøre op for. Kom on. Helt op, Anders. Kom nu. Go. Fortsæt. Godt, bro. Og igen. Ja, tak. Vi kører. 1. Ja. 2. Flot. 3. Fortsæt. Ja. Det der. 6. 7. Kom. Op. Kom, to mere. Og igen. Ja, tak. Det er en ting, jeg tit ser, som ikke giver så meget mening. Er det noget, jeg gør? Nej. Nej, det var godt. Men når folk skal varme op til skulder, så så ser jeg dem stå her, og så kører dem her. Det giver ikke nogen mening. Du kan lave mit kabler, fordi så er der et træk herfra og derude, ja. Så du trækker og bruger din rotatorkop. Når du bare står sådan her, så holder du dem bare op, så det bare sådan, som siger, statisk hold. Det giver mening, hvis du står med håndvægt og gør det her. Så bruger du tyndekraften. Men den virker altså ikke på den her måde. Så det vil jeg så. Jeg så faktisk en personlig træner, står og gør det. Men det giver ikke nogen mening, så stop med at gøre det. Kom så, bro. Fortsæt. You got this. Hold den form der. Kom, de tre mere, de her. Kom, to mere. Kom nu, bro. Igen. Og så kyr dem af. Kom. 1, 2, 3, 4. Og tak. Og så trykker du den af. 7. Så det der. 9. Kom nu. Kom. Godt, 2. Come on, bro. 6. Kom, hold det tempo der. 7. Fortsæt, kom. Come on. 2 mere. Kom, helt op. Og lidt igen på vej ned. Yep. Jannik, hvad gør du her? Jamen, det, bare dingle, du den, kan. Den skraber bare. Du vælger side. Ja. Jamen, vil jeg lige at sige? Eller man laver den her. Man er bare nødt til at stille sig her, og så bare køre en lorteving. Åh, oh, ja, ja. Så hellere, at det lige kilder lidt. Det er det der med, at jeg har et dårligt håndlød, jeg må træne udenom. Jannik, han har nogle andre kropsdele, han må træne udenom. Problemer.
Tjek på det der. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flot, kom. 11, 12, 13. Helt op. Come on. 14. Ah, godt. Kom nu. Fortsæt. Kom nu, Anders. 7. Helt op hver gang. 8. Der. Og igen. Ja. Kom helt op, helt op. Tak. Tak, god. Det er lige så snottet løbet ud af fjæsset på hinanden. Den maskine har vi altså ikke andre steder i. Den er så fucking god, mand. Anders og jeg, her sidste sommer, der kørte vi faktisk landet rundt og tjekkede. Ja, er det ikke rigtigt? Ja, jeg tror, der er et eller andet sted i Vejle eller sådan noget, hvor de også har den. Men hvad fanden tager til Vejle? Men princippet er det samme, når vi kører det med. Du kan også lave facepulls. Hold dine albuer høje, ellers er det bare ryggen, du trækker med. Ja. Og det gælder for begge de to øvelser der. Og så får du en kæmpe bagskulder. Og det gør altså meget for din form for den der V-taper, som vi skal have. Fuck, jeg glæder mig til det hjemme, mand. Det er så fedt. Michael skal op i bodybuilding. Josh skal op. Man Machine skal op. Jeg skal op. Alle sammen. Det er fucking fedt. Vi kommer til at vinde hver vores klasse. Vi skal have sådan en bus, vi kan ligge og køre rundt i. Ja. Jannik, han kommer til at få helt ondt i nakken, alle de medaljer, han har sådan en rundt om. Det er så tyk, fordi han skal karpe op med rigtig mange. Ja, sådan. Jeg tager lige mørker med her. Ja. Come on, bro. To tag. Prøv at se, vi streger dig i brystet i årsidst. Prøv at se der. Lige her. Sæt med tryk på. Sæt med godt, det der. Come on. Come on. Yep. Ja, tak. Fuck, den rammer godt, mand. Shit, mand. Sæt du mere på? Jeg er lidt mere. Det er altså, det er ikke så tit, vi kører, ja. Den her var jeg ved. Nej, vi plejer at køre bryst først, skulle det. Ja. Men nu kører vi bryst i søndags. Og så... det bliver heller ikke de mest hardcore. Vi kører to presseøvelser til bryst, bare lige for at få lidt mere. Ja, så bliver det. Ja, så bliver det. Ja, lidt højere. Yes, come on. 6. 7. 8. 2. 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